Onsdag den 22. december bliver nazilederen Johnny Hansen fremstillet i grundlovsforhør i Roskilde Ret. Sigtet for forsøg på manddrab. Der er en mand, der har fået ryddet en del af munden, fortæller en ganske ung mand. Der er en mand, som har fået kørt benet over, altså revet benet næsten over, således at nervebanerne er ødelagte, så at følelsen er væk i venstre fod. Vi ved ikke på nuværende tidspunkt, om den gendannes. Der er sket det, som de sagde i medierne der med kraniebrud, og så har jeg så slået benene der. Det var så kofangeren, der kørte i benene der. Vil jeg regne med, det er i hvert fald. Jeg har været sygemeldt for arbejde i en måned nu, lidt over en måned. Og jeg skulle have startet på en læreplads i januar måned, som jeg så ikke kunne starte på grund af, at jeg havde dårlige ben efter påkørslen der. Tirsdag den 21. december kl. ca. 6:30 om morgenen ser vidner 2 biler foran Johnny Hansens hus i Greve, og et antal personer, hvoraf 2 er i gang med at save i hans plankeværk. Omtrent samtidig kommer Johnny Hansen kørende i sin røde Volvo, ifølge eget udsagn på vej hjem. Jeg havde hørt rundt omkring i byen, at der var en happening nede foran Hundi Strandvej, nummer 153. Det skulle være et eller andet i retning af, at morgensang eller lignende iført nissehue og et eller andet festligt. Den kommer så derned og er så, fordi at der højst sandsynligt måske er en eller anden form for borttransportproblem, fordi vi som regel plejer at være mange mennesker, der møder op til sådan nogle seancer. At det kunne være meget smart, hvis jeg havde lejet en vogn til persontransport. Så var der nogen, der tændte for nogle motorsave og begyndte at save hegnet ned. Og så klappede jeg nærmest i takt til det. Så du stod bare og kiggede på? Ja, jeg stod og kiggede på. Samtidig med det er der så en bordeauxrød Volvo, der stopper op på ydersiden af mig og står og kigger. Jeg kan desværre ikke se ind i vognen. Hvis jeg havde kunnet se, at det var en Johnny Hansen, havde jeg nok kunnet gøre anskrig eller gøre et eller andet, så havde man vidst, hvad det var, der måske skulle ske. Men den kører bare stille og roligt videre og tænker lidt over, at det nok var en eller anden, der har været nysgerrig. Det er også en forfærdelig masse mennesker, der tumler rundt dernede. Vidner ser derefter Johnny Hansen fortsætte op ad Hundi Strandvej, lave en uvending, og i høj fart kører han ad fortovet op imod aktivisterne, der står foran hans hus. Jeg tænker et kort øjeblik, at det var da en underlig måde, at politiet kørte på. Men den fortsætter bare med en hastighed, der svarer til, eller der nok er en 60-70 km i timen. Ind i den tunnel, der bliver lavet af min bil og den bil, der holder bagved. Den tunnel, der er 2,5 meter bred, og hvor der befinder sig en 7-8-10 mennesker i den kanal. Der var ingen mulighed for, at den manøvre, den gennemkørsel, kunne foregå, uden at der var nogle personer, der blev ramt. Der står så nogle folk og saver i hegnet, og så er der en af de andre, som siger til mig noget i stil af med, er jeg ikke fin i dag, eller ser jeg ikke godt ud? Og det er så fordi, at han har en nissehue på hovedet. Og så griner jeg lidt af det, og så vender jeg mig om fra ham, og så kan jeg ikke huske mere derfra. Og der er du så blevet kørt ned af Johnny Hansen? Ja, det tror jeg. Der står en person bag ved den åbne højre fordør, som jeg har i den bil, jeg har. Volvoen kan ikke passere igennem mellem plankeværket og min bil, uden at ramme den dør, og det gør den med et kæmpe brag, hvorved at ham, der står bag ved døren, bliver slynget ind på forsædet og får benet knæst i forhold til bilen. Næste jeg kan huske er, at jeg ligger inde bag i en bil, og jeg kan høre nogle folk sige noget, men det er noget utydeligt noget. Og så går jeg ud igen. Og så husker jeg ikke andet end så husker jeg først noget igen, da jeg kommer til mig selv på hospitalet, hvor der er en, der lægger et varmt tæppe på mine ben.
og så derfra der er så vågen hele tiden. Jamen, lægen han sagde så, at jeg var heldig, at det var omkring 5%, der ville overleve sådan noget der. Om der var noget, han lige fyrer af sådan i situationen, eller om det er rigtigt, det kan man jo se på lægerapporten, eller spørge om, når jeg skal til kontrol igen. I Roskilde Ret bliver de påkørtes navne læst op, på trods af, at de alle er blevet forsikret om lægernes tavshedspligt. Til stede i retten var også flere nazister. Du ønskede at være anonym, da du kom til hospitalet. Hvorfor det? Altså, jeg var i tvivl om jeg skulle sige mit navn og oplyse mit personnummer til den sygeplejerske, der spurgte mig. Men jeg valgte så at gøre det, både fordi at jeg var bange for, hvad der var sket med mig. Så jeg nåede at overveje, om jeg skulle sige det, men gjorde det så alligevel, fordi jeg ville bare have hjælp der, eller hvad man skal sige. Men prøvede så på at sikre mig, at det ikke ville komme frem, og spurgte dem, om de havde tavshedspligt, og om de ikke måtte, eller om de skulle udlevere papirerne. Det sagde hun så, at det skulle de ikke. Men altså, jeg gjorde det på grund af, at dels at hvis der var nogle af dem, der havde kørt mig ned, som skulle komme over på hospitalet, og også for at politiet ikke bare skulle have adgang til min journal. Lægerne meddelte politiet, at forholdet var omfattet af tavshedspligten, og de ikke ville udlevere de her navne. Roskilde Ret leverer en dommerkendelse til politiet om, at tavshedspligten i det her tilfælde skal brydes. Og det er der, jeg mener, fejlen sker. Den kendelse var forkert. I henhold til lægeloven kan tavshedspligten fraviges, hvis meget væsentlige hensyn til patienten selv eller til samfundet taler derfor. Og det foreligger der overhovedet ikke i det her tilfælde. Så jeg synes, det er noget svineri, at de kan gå ind og så få folks navne inde på hospitalerne. Også fordi i den her situation her, der er der indkaldt til en happening dernede, og så udleverer de navnene til nazisterne inde i retten. Det synes jeg er noget svineri. Ja, det er en mærkelig dobbeltmoral her. Der er tavshedspligt, og så alligevel så er der ikke over for myndighederne. Jeg blev da noget overrasket, da mit navn det blev læst op i første gang, da Johnny Hansen blev stillet for retten. Så det har jeg da dårligt over, specielt på grund af, at der sad en del af hans tilhængere derinde. Altså, vi vil godt have fokus på sagen, og vi vil godt ligesom have frem i lyset, at læger, når de bliver mødt med den her slags, skal være opmærksomme på, at en dommerkendelse kan appelleres, at de skal sørge for at være repræsenteret ved det retsmøde, hvor dommerkendelsen udstedes, og der argumentere for, hvorfor de ikke mener, tavshedspligten skal brydes. Jeg tror faktisk slet ikke, at de pågældende læger i denne her sag har vidst, at der foregik forhandlinger med en dommer om at bryde tavshedspligten. Og man kan også forvente, hvis man vender om og siger til andre situationer der hvis der bliver lavet et eller andet, hvor man så ved, at navnet bliver oplyst, så kan man gå hjem i stedet for at tage på hospitalet, og så kan der ske forfærdelige ting derhjemme I de tilfælde, der kunne du i hvert fald have risikeret at være død af det. Hvis det var i mit tilfælde, så havde jeg nok ligget dem og var død. Ja. Og det er altså liv og lemmer, det handler om, og det må hensynet til liv og lemmer må normalt veje tungere end en politisag. Der er i loven bestemmelser om, at hensynet til almenvellet kan være så stort, at tavshedspligten skal brydes, og det er også godt nok, men det skal altså fortolkes stramt.